Kan man virkelig lære dansk uden en lærer? Mange har spurgt mig om det, og ærligt talt, jeg har prøvet det selv. Det enkle svar er, ja, det kan man, hvis du kender de rigtige tricks. Du kan lære dansk godt på få måneder, hvis du følger de rigtige metoder. I denne podcast fortæller jeg dig, hvad du skal huske, hvis du vil lære uden lærer. Jeg viser dig, hvilke fejl du skal undgå, og hvordan du bevarer din motivation, selv når det bliver svært. Du lærer, hvordan du bygger dit eget læringssystem, uden pres, men med klare mål. Vi taler om små skridt, der gør en stor forskel. 10 minutter om dagen, korte samtaler, simple tekster. Jeg forklarer dig, hvorfor apps kun er værktøjer, og hvorfor du skal opleve sproget i hverdagen. Og jeg giver dig tips til, hvordan du virkelig kan føle dansk gennem musik, serier og rigtige situationer. Denne podcast er for alle, der vil lære frit, men stadig gerne vil se fremskridt. Hvis du er klar til at tage på denne rejse, så bliv her, for du kan klare det. Mange spørger mig, om man overhovedet kan lære dansk ordentligt uden en lærer. Mit svar er klart, ja, det kan man, men kun hvis du har struktur. Uden en plan mister du hurtigt overblikket. I starten er alt nyt og spændende, og du har masser af motivation. Men efter nogle uger kommer hverdagen. Du er træt, du har lidt tid, og du tænker, ikke i dag. Lige der hjælper struktur. Den holder dig fast, når motivationen mangler. Den er din lærer, din plan og din støtte. Jeg ser mange, der lærer på må og få. I dag en video, i morgen nogle ord, dagen efter ingenting. Det virker ikke. Du har brug for en fast rutine. Tænk over, hvornår lærer du? Hvad lærer du? Og i hvor længe? Lav en plan. For eksempel, hver dag 20 minutter. Mandag ord, tirsdag lytteøvelse, onsdag tale, torsdag læse, fredag skrive. Så enkelt kan det være. Det vigtige er, at du gør det regelmæssigt. Hellere lidt hver dag end 2 timer en gang om ugen. Små skridt fører dig længere end store spring. Forestil dig, at du planter et træ. Du vander det lidt hver dag. Efter et år er det stærkt. Hvis du kun vander det 1 gang om måneden, dør det. Sådan er det også med sproget. Struktur hjælper dig med at fortsætte. Du ser dine fremskridt og bevarer motivationen. Skriv dine læringstider i kalenderen som en aftale. Noter, hvad du har lært. Så bliver du din egen lærer. Tip. Lav en klar plan for hver dag. Planlæg realistisk, ikke for meget. Hellere 5 gode minutter end ingenting. Hvis du lærer hver dag, vil du se, at det virker, og du vil være stolt, fordi du gjorde det selv. Mange spørger mig, hvordan ved jeg, om jeg gør fremskridt, når jeg lærer alene? Det er et vigtigt spørgsmål, for man tror ofte, man ikke kommer videre. Man lærer ord, hører podcasts, læser tekster, men man mærker ikke fremskridtet med det samme. Og det frustrerer mange. Jeg siger altid, at lære er som sport. Du bliver ikke stærk fra den ene dag til den anden. Men hvis du træner regelmæssigt, bliver du bedre, selv hvis du ikke ser det hver dag. Det samme gælder dansk. Når du lærer selv, så skal du gøre dine fremskridt synlige, ellers føler du, at du står stille. En nem måde er at lave en lille test med dig selv hver uge. Skriv for eksempel en kort tekst om dit liv, din uge eller et emne, der interesserer dig. Gør det regelmæssigt, uge efter uge. Læs dine gamle tekster efter en måned, og du vil blive overrasket over, hvor meget bedre du er blevet. Du vil se nye ord, bedre sætninger, færre fejl. Sådan kan du se dine fremskridt sort på hvidt. En anden god metode er at lave en lydoptagelse hver uge. Tal frit om et emne. Du kan fortælle, hvad du har gjort, hvad du planlægger eller hvad du tænker på. I starten lyder det måske usikkert, men efter nogle uger vil du opdage, at din stemme bliver mere flydende, du holder færre pauser, og du leder sjældnere efter ord.
Lyt til dine optagelser senere. Du vil høre, hvordan du vokser. Det er ren motivation. Når du ser, at du bliver bedre, får du lyst til at fortsætte. Tip: skriv en kort tekst hver uge, eller lav en lydoptagelse. Det tager kun få minutter, men det ændrer, hvordan du ser dig selv. Du vil mærke, at du virkelig lærer, og følelsen af fremskridt er det bedste ved at lære. Mange elever spørger mig, hvad hvis jeg laver fejl? Det spørgsmål hører jeg ofte, og det viser mig, at mange er bange for at fejle. Mange vil først tale, når de kan alt perfekt. Men det er umuligt. Ingen taler uden fejl i starten, heller ikke med lærer. Fejl er normale. Mere end det, de er nødvendige. Uden fejl lærer du ingenting. Fejl viser dig, hvor du stadig kan vokse. Hvis du aldrig gør noget forkert, står du stille. Jeg siger altid til mine elever, fejl er dit spejl. De viser dig, hvad du allerede kan, og hvad du skal øve mere. Jeg husker en elev, som aldrig ville tale. Hun var bange for at sige noget forkert. Hun ventede på det øjeblik, hvor hun var perfekt, men det øjeblik kom aldrig. Først da hun begyndte at tale, skete der noget. Hun lavede mange fejl, ja, men hun lærte hurtigt. I dag der taler hun flydende og sikkert. Hvorfor? Fordi hun turde. Fejl er ikke et tegn på dumhed. De er et tegn på mod. Du har prøvet noget, og det er det vigtigste. Når du taler, lærer du. Når du venter, mister du tid. Derfor siger jeg, lav fejl, men lær af dem. Skriv dem ned, lyt, ret dig selv, men vær ikke bange. Hver fejl bringer dig videre. Forestil dig, at du er det barn, der lærer at cykle. Du falder nogle gange, men til sidst kører du sikkert. Det er det samme med sprog. Tip: se fejl som et bevis på, at du lærer. Når du laver fejl, betyder det, at du er aktiv. Du gør noget, og netop det er vejen til virkelig at lære dansk. Mange siger til mig, Mikkel, jeg har ikke tid til at lære. Min dag er fuld. Jeg arbejder, jeg har familie, jeg er træt. Hvornår skal jeg lære dansk? Jeg forstår det godt. Livet er ofte travlt. Men den gode nyhed er, du behøver ikke så meget tid. 10 minutter om dagen er nok, hvis du bruger dem regelmæssigt. Det handler ikke om at lære længe. Det handler om at komme lidt videre hver dag. Mange tror, de skal sidde 2 timer, ellers nytter det ikke. Det er forkert. Din hjerne lærer bedre, når du øver ofte, men kort. Så forbliver viden frisk. Tænk på tandbørstning. Du gør det lidt hver dag, ikke længe 1 gang om måneden. Det er det samme med læring. Find små øjeblikke i din hverdag. Lyt til en dansk podcast under morgenmaden. Læs en kort tekst i toget. Skriv 3 sætninger om din dag, før du sover. Det kan gøres overalt. Hvis du gør dansk til en del af din hverdag, lærer du automatisk. Du kan sætte ord på køleskabet eller øve nye ord på en gåtur. Det vigtige er at have kontakt med sproget regelmæssigt. De små øvelser bliver til meget. Efter en måned er 10 minutter om dagen mere end 5 timers læring. 5 timer, hvor du var aktiv. Og det føles godt. Du behøver ikke perfekt tid, kun viljen til at starte. Planlæg faste minitider, helst på samme tidspunkt hver dag. Så bliver læring en vane. Tip: 10 minutter om dagen er nok, hvis du gør det regelmæssigt. Bliv ved, selv når du er træt. 10 minutter er altid muligt. Og hvis du gør det, vil du opdage. Du har faktisk tid. Du bruger den bare anderledes. Mange elever spørger mig, Mikkel, hvordan holder jeg motivationen? Jeg starter altid fuld af energi, men efter nogle uger mister jeg lysten. Det er helt normalt. Motivation varer ikke evigt. Den kommer og går. Mange tror, de skal være motiveret først for at handle, men ofte er det omvendt. Når du handler, kommer motivationen af sig selv. Det første skridt er altid det sværeste. Når du begynder, mærker du hurtigt en lille succes,
og det giver dig energi til næste skridt. Derfor siger jeg, vent ikke på det perfekte øjeblik. Start bare, selv hvis du ikke har lyst. 10 minutters læring er altid bedre end ingenting. Efter 10 minutter vil du se, at det ikke var så svært, og der opstår motivation. Den vokser gennem handling. Et andet vigtigt punkt er, sæt små, realistiske mål. Hvis dit mål er for stort, føles det som et bjerg, du aldrig kan bestige. Men hvis du deler det i små skridt, kan du klare det. Sig ikke, jeg vil tale dansk flydende. Sig hellere, denne uge vil jeg lære 10 nye ord eller tage en kort samtale. Når du når det, så fejr det. Vær glad for din indsats. Skriv dine fremskridt ned. Lav en liste over, hvad du allerede kan. Så ser du sort på hvidt, at du vokser. Det giver dig mod til at fortsætte. Motivation kræver synlige resultater. Når du ser, at du bliver bedre, får du automatisk lyst til mere. Og husk, tilbagefald hører med. Der er dage, hvor du ikke har lyst. Det er okay. Det vigtigste er at fortsætte bagefter. Ingen dag er perfekt, men hver dag tæller. Giv dig selv små belønninger for dit arbejde. Hør din yndlingssang efter læring eller drik en god kop kaffe. Så forbinder du læring med noget positivt. Og vigtigst af alt, husk altid, hvorfor du lærer dansk. Måske vil du rejse, finde venner eller bo i Danmark. Dit hvorfor er din motor. Skriv det ned og læs det, når du er træt. Motivation er ikke magi. Den kommer fra vane, små succeser og glæden ved at lære. Tip: sæt små mål, du kan nå, og fejre dine fremskridt. Hvis du gør det, vil du se, at motivation ikke er tilfældig. Den kommer, når du bare fortsætter. Mange elever siger til mig, Mikkel, grammatik er svært. Hvordan skal jeg forstå det uden en lærer? Mit svar er enkelt. Du kan godt lære grammatik alene, men du skal gøre det rigtigt. Grammatik skal hjælpe dig, ikke stoppe dig. Mange laver fejlen, at de vil lære alle regler, før de begynder at tale. De tror, de skal vide alt, før de starter. Men sådan lærer man ikke et sprog. Grammatik er ikke et mål, det er et værktøj. Du bruger det for at udtrykke dig bedre. Derfor er det vigtigt at lære det præcis, når du har brug for det. Hvis du for eksempel vil sige en sætning og opdager, at du ikke ved, hvordan du skal bygge den, så er det perfekte tidspunkt at lære reglen. Så husker du den, fordi du bruger den med det samme. Hvis du lærer regler uden at bruge dem, glemmer du dem hurtigt. Jeg ser ofte elever, der kender mange regler, men næsten aldrig taler. De er bange for at lave fejl, fordi de tænker, jeg kender reglen, så jeg må ikke lave fejl. Men det er forkert. Grammatik skal støtte dig, ikke holde dig tilbage. Hvis du forbinder den med virkelige situationer, bliver den nem. Læs enkle tekster og se, hvordan sætninger er bygget. Lyt til folk og skriv strukturer ned, du hører ofte. Så lærer du grammatik i sammenhæng, ikke fra tabeller. Det er mere naturligt, og du husker det bedre. Du behøver ikke forstå alt med det samme. Det vigtigste er, at du bruger det. Lav små noter med eksempler fra din hverdag. For eksempel, i dag har jeg lært hvordan man bruger fordi. Skriv derefter 3 sætninger med det, så gør du grammatik levende. Tip: lær regler, når du har brug for dem i hverdagen. Grammatik er ikke et bjerg, du skal bestige. Det er din værktøjskasse, og hvert værktøj hjælper dig med at tale dansk klarere og sikrere. Mange elever siger til mig, Mikkel, jeg glemmer ord så hurtigt. Jeg lærer dem, gentager dem, og efter et par dage er de væk. Det er helt normalt. Din hjerne husker ikke ord, hvis du kun læser dem eller lærer dem udenad. Ord skal leve. Du skal bruge dem, ellers forsvinder de igen. Forestil dig, at ord er frø. Hvis du bare holder dem i hånden, sker der ingenting. Hvis du planter dem, vander dem og passer dem, vokser de. Det er det samme med ordforråd. Du skal sætte ordene i sætninger, så de får rødder.
Når du lærer et nyt ord, skriv straks et eksempel. Endnu bedre, fortæl en lille historie. Hvis du for eksempel lærer ordet løbe, så sig ikke kun løbe betyder to run. Skriv: Jeg løber hver morgen i parken, eller min ven løber altid for sent på arbejde. Så bliver ordet i dit hoved, fordi det er knyttet til et billede og en situation. Du kan også skrive små historier med 5 nye ord. Det lyder måske barnligt, men det virker meget godt. Du hjælper din hjerne med at forbinde ordene med hinanden. At tale hjælper også. Brug nye ord bevidst i hverdagen, selv hvis det kun er en sætning. Sig dem højt, gentag dem i forskellige situationer. Lav små kort eller brug apps, men kombiner det med virkelige sætninger. Kun sådan bliver passiv viden aktiv. Glem ikke, ord du bruger bliver. Ord du kun læser forsvinder. Tip: brug ord aktivt. Skriv sætninger, fortæl historier. Gør dem til en del af dit liv. Hvis du giver ordene liv, glemmer du dem ikke igen. Mange tror, man ikke kan lære et sprog uden lærer. Men du har set i dag, at det er muligt. Du skal bare have struktur, tålmodighed og glæde. Du har lært, at små skridt betyder mere end store planer. At 10 minutter om dagen ofte er bedre end 2 timer en gang om måneden. Du ved nu, at fejl ikke er fjender, men venner. De viser dig, at du lærer aktivt. Du har forstået, at grammatik ikke er et mål, men et værktøj. Det hjælper dig med at tale klarere, når du lærer det i det rigtige øjeblik. Du ved også, at motivation ikke falder fra himlen. Den kommer, når du handler. Hver lille succes giver dig ny energi. Og du har set, at ord kun bliver, når du bruger dem, i historier, sætninger og samtaler. Du tænker måske nu, det lyder nemt, men kan jeg virkelig klare det alene? Ja, du kan! Du har alt, hvad du behøver. Du behøver ingen perfekt plan, ingen dyre kurser, ingen konstant kontrol. Du behøver nysgerrighed, mod og vilje til at fortsætte. Sprog lever i hverdagen. Det vokser, når du bruger det, i køkkenet, på gåturen, i samtaler. Hvis du bringer dansk ind i dit daglige liv, vil du se fremskridt, selv uden lærer. Nøglen er ikke tid, men regelmæssighed. Hver dag et lille skridt, det er vejen. Du er din egen lærer, din egen motivator, og du vil blive overrasket over, hvor meget du kan opnå, når du bare tør begynde. Så næste gang du tænker, at du ikke har tid, ingen plan eller ikke nok viden, husk, hvert minut tæller, fortsæt bare. Din fremgang er tættere, end du tror. Jeg bliver glad, hvis du tager noget med fra denne episode. Skriv til mig, hvilket råd du vil prøve først, eller hvilket hjælp dig mest. Og hvis du kunne lide denne episode, så giv mig et like eller følg podcasten, så du ikke går glip af de nye. Så hjælper du også andre, der lærer dansk og måske tvivler på sig selv. Og nu mit spørgsmål til dig. Hvilket lille skridt vil du tage i dag for at lære dansk bedre?